Så, nu skal jeg fandme se en Champions League-bold og tosse med United. Så ved du nok, ham Ronaldo, han har en badeværelse til 30 millioner. Ej, det kan du da sige dig selv. Han har en badeværelse, kan da aldrig koste så meget. Om så lovkunstpapir, det er jo lavet ud af bladguld. Altså, hvem er det? Nå. Ja, så har vi optaget. Og vi laver bare sådan en highlights. Ja. Ej, lige løgfolkens. Velkommen til. I dag, der laver vi random break-video, hvor vi sidder og spiller. Christian, han snakker helvedes til. Det bliver meget sjovt, det her. Ja, det kan det. Jeg ved så godt, jeg har kraft helt ved det tilbage. Det er fandme sjovt, hvor han snakker på. Ja, det er også lidt på dog. Ja, det. Han rød af, eller hvad? Helvede, kender den. Jeg kan godt høre, at du siger, at jeg er på den drugs. Helvede, jeg svarer, hvor jeg vil smadre den i. Den bor 24 gange, og du kan ikke få den luft. Helvede, jeg er træt. Helvede, jeg sværger, at jeg begår den selvmord. Jeg synes, det er Helvede, det bliver den kønt. Helvede, kender den. Jeg vil smadre den i. Den bor du ikke kan få den luft. Helvede, må vi godt bruge den pistoler på den kirke? Hvorfor ikke? Helvede, Ivan, det du skulle sagt til mig, den chip. Christian. Når jeg siger mig, Kasper, synes jeg er den sjov. Christian, du ved stadig ikke, hvad der er, du sidder og gør lige nu. Hvad? Du ved ikke, hvad der er, du sidder og gør lige nu. Jeg opdager det her. Helvede! Det du skulle sagt til mig, den chip. Helvede, det er den gode musik, vi skal danse nu. Og det bliver en highlight video. Med dit kraft hele med den snak. Bliver det den highlight video? Ja. Helvede, det bliver det gode højdepunkter. Helvede, hvornår kommer den ud? Yes, hvornår bliver det sendt? Hvornår bliver det sendt? Mor! Hej mor! Helvede, så holder han der igen, der er klaphat. Jeg kan kraftedeme heller ikke lade være med. Hvis han holder det igen, så bliver jeg godt, du lille ven. Helvede, lige nu, jeg kunne godt den slå en ned. Helvede, den sang er lort. Christian, du må gerne sige perverse ting, fordi den kom ud i uge 6. Hvis du lige pludselig sidder og ordinerer midt i videoen, så... Hvad siger du? Hvis du lige pludselig sidder og ordinerer midt i videoen. Hvad siger du? Helvede, jeg sværger, jeg smadrer det, Kenneth. Ja, du skal først lige se hinanden igen. Helvede, jeg håber, det aldrig bliver for helvede, barn. Kom, for du fuld af løgn. Jeg skal nok regne med, at det bliver lagt op. Hvad? Du skal nok regne med, at det bliver lagt op. Ja, jeg er fandme ligeglad. Helvede, jeg sværger bare, jeg siger det. Jeg er sagsøger dig for kobbelrejt. Ja, men jeg kender dig. Jeg kender dig. Ja, du kender mig. Hvor så? Jeg er kraftedeme dig ligeglad. Du bliver smart ned, den bor alligevel. Lung. Kenneth, sætter du reklame på din video? Nej. Har du sprunget en spor over der, eller hvad, Christian? Hvad? Har du sprunget en spor over, eller hvad? Ja. Okay, fint. Snupper jeg det, jeg spor her. Ja, nu skal vi kraftedeme til at finde hinanden den igen. Kraftedeme, jeg kunne godt lige drikke lidt af min vaniljemilkshake. Okay, du må godt købe eller hvad? Det var vist godt, det kom ud i uge 6. Kraft. Øj, kender du den pervers? Fy for satan, du er klam. I skal vide, det er helt hvidt. Det er helt vildt. Over det hele. Og det rører lige op i den. Ja, det er så beautiful. Kraftedeme, vi rammer ikke hinanden. Prøv at se, det går så fint. Det var heldigt det der. Står tit til dig. Men de er ikke helt sikre. Hvad fanden laver du? Du laver den klam hak i den mark. Look at der er en halmstribe. Helvede, mand. Man fanden kan kraftedeme ikke finde ordentlig håndlanger til der, mand. Hold kæft, de er dumme i den hoved. Jeg skal bræste det her, så jeg bare om. Kraftedeme, der ligger den halm ud på den vej. Hvis der er nogen, der spørger, så er det ikke mig. Shh. Det var mig. Shh. Vi siger det ikke til, der er nogen. Hold kæft, jeg fatter ikke, I gider lægge det her ud. Det bliver den mest røvkælige video nogensinde. Helvede.
Kenneth, den Kasper, han er ved at den dør i grin, den der. Ja. Det har jeg fundet ud af, mand. Skal du lige have lidt? Skal du lige have lidt i røven? Kenneth, du er den elendig til den sprog. Excuse me, can we take it on jysk? Kenneth, now I'm going to speak halv Danish, halv engelsk. Are you ready on det? Yes, I'm ready for that. Okay, so we begin. Now I will harvest the hele mark now. The mark is really long. PS, now I'm full. Det var noget værd, jeg har, der fik lavet den der. Hold kæft. Hold kæft. Hej Kenneth. Hej Kenneth. Soda, han er fandme live. Men han er live hele tiden. Giv mig Gøsten. Helvede, hold din forpuler kæft, Kenneth. Jeg kan meget bedre lige snakke sådan her. Jeg gider ikke snakke halv dansk, halv jysk. Nej, undskyld, det er engelsk for helvede. Kraft helvede, jeg er helt den væk. Jeg er helt derude, hvor den krabbe, den vender. Brrr. Nej, jeg troede du var ude på Lars Stangelås Allé. Jeg er helt derude, hvor den fugl, den bliver ved den skudt. Bum! Derude, hvor griserne ikke har krølle på Harland mere. Brrr. De har nummer... Hey, Kenneth, når jeg snakker, så holder du din kæft. Er du med på den? Ja, den er jeg med på. Ja. Nej, den er jeg ikke med på. Helvede. Jeg vil være med. Jeg har snakket i så lang tid, at når du lægger det her ud, så bliver det bare sådan en stor snakkesamtale. Det bliver den bedste. Jeg siger dig. Hej Gunnar. Hej Bo. Goddag. Hvordan går det? Af helvede. Okay. Går du sådan noget pæk? Nej. Okay. Hej. Ja, okay. Hashtag, now it's not min tur to tømme det lastbil. Kasper? Den knække. Kasper? Ja. Nej, Kenneth, du kan lige så gøre den gyde. Bitte. Godt, du siger det der. Kan ikke, hvornår du fandt med spredgødning? Nej, kraft helvede, jeg flyver den rundt i den majtaske. Jeg skal bare lige ned og ryge og have, kæft, den musik er den dårlige. Kvæle ham igen. Fint nok. Dårlig sang. Og indtil jeg skal mens jeg er nede og ryge has, så kører du. Kraft helvede, jeg vil ikke høre den lortesang mere. Nu vil jeg kraft helvede høre den gode musik. Vi går ind under den mit musik, så hører vi op. Hvad er jeg slår den fisser lige. Nej, du laver den forkert. Så knalder jeg den lappen i den fisse for helvede. Yes. Så skal jeg på skidestuen og have pik, og så skal jeg have narkusse. Det er altså for genialt. Nu skal vi høre den gode sang. Den her sang, den er den gode. Den er dedikeret til Kasper. Nej. Kæft, den bliver den god. Min sang om monster. Nej, kan du ikke høre? Jeg spiller den musik i en fuld af perker. Hey, du har lige startet. Hvad siger du? Jeg kigger ikke. Jeg kan ikke se noget. Jeg er blind. Jeg er helt blind. Jeg kan ikke se et skid. Hvad der sker? Nej, det går da så pænt lige. Hvad fanden laver du, din fulde perker? Kæft, mand. Jeg kan skifte imellem 2 sange. Det er totalt dubstep. Christian, du tror selv, du er så sjov. Kom, bum. Det er Bucky Pind. Kraftedeme, vil jeg skrue den ned. Den er alt for høj, den musik. Kan kraftedeme ikke lave en skid. Den drenge. Yes. Okay, ja, den der. Jeg troede, I var den døde. Kraftedeme, så skulle jeg på skidestuen. Og han har kusse. Kenneth, hold din kæft. Altså, min klassekammerater ville have sagt, hold din kæft, Kenneth. Kæft, Kenneth, det er sport. Kenneth, det er ikke kun dem, der vil have sagt det. Det vil jeg også sige til dig. Kenneth, hold kæft. Nu siger man, den mark er gødet. Jamen, jeg skal lige blive færdig med en træk her, så skal jeg nok. Hvad skal han? Jeg skal kraftedeme i den seng. Nej. Det er fordi, vi skal op og have seksualundervisning i morgen, så skal man jo være klar til det. Så skal du rigtig have varmet den op. Kæft, du er klam, Kenneth. Hashtag, jeg hader dig, dit fede svin. Hashtag, det er kun mig, der er fed. Christian. Kasper, du kører ikke så særligt stærkt lige frem. Det er som om, den er gået i stort i din magetaske. Ja, det er der sådan set også. Den vil kun gøre en.
Men så skru den der for helvede den op. Er det kun mig, der tænker her, eller hvad? Jeg er totalt... Der vil ikke køre hurtigere. Nå, kraft helvede, så må vi jo købe den nye. Kraft helvede. Hvorfor noget? Prøv lige at se den skærp over den flyve. Haha. Vi kan ikke have den hele. Du skal have den sidste strive. Vi siger nemlig, at den første, der kommer til at ende, skal have det sidste. Og du kommer først til at ende, håber jeg kraftigt. Med den fart der, så kan man ikke blive sikker. Jeg kan også bare skrue ned længere ned. Helvede, så skruer jeg også den. Nu står der, jeg kører 0. Men det kommer stadig lidt fremad. Jo. Kraft jeg kan godt hilse dig og sige, at det bliver en lang episode, den her gæt. Jeg er fuld af løs. Jeg kan godt sige, at det er den græsfrø, vi den høste. Ja. Kan det gå det hurtigt, det her? Fucking hurtigt. Jeg kan ikke følge med. Det er rigtig svært for den ene. Kenneth, du kan nå at løbe ned til mig. Det går lige så langsomt. Det er fordi, det er meget svært at få ind i mig-taskeren. Det er lidt for meget til den. Det er fordi, at det er rigtig svært at få ind i proppet ind i den maskine, så vi skal have vinderen helt ned i det. Så sprøjter den bare op med den kornkraft til. Vi løber lige ned til Christian. Ja. Ja, det gør du bare. Det er væltet ud med den halm bag i, men vi tager næsten ikke ind og en foran. De krav, det er med knusum. Det er magi. Okay. Og igen, hvor hurtigt gør han? Jeg kører 0. En gang imellem min. Det er samme mere. Jeg glæder mig til at se. Kører du stadigvæk fremad? Ja. Gør han, Kenneth? Nej. Ja, jeg skal nok lige sætte fart lidt op igen. Men det går Så skal jeg sammen med lov for, at det tog fart. Det blev meget nemt at prøve ind. Så det så ikke så meget på marken, eller hvad? Hvad? Det var som om, det blev en meget let dyne. Haha, kraft helvede. Nej. Jeg skal da kraft med den seng. Nej. Det bliver den lange dag i morgen. Det bliver en sjov dag, mand. Vi skal rigtig ud og prøve den af. Kraft helvede, Kenneth, du er den klammer end nogen anden. Kraft helvede, jeg skal ind og ansøge den Kasper på den ikke Facebook, på den Skype. Han har også Facebook. Kraft helvede, nu må vi lige se det den 10 ægger. Du skal fandme lige holde din kæft. Du skal holde din kæft. Hold din kæft, din fede bulldozer. Og vi takker af for den fine videoklip. Du filmer vel stadig, Kenneth? Ja. Det er Christian Poulsen, der takker af. Nej. Halløj. Nå, jeg smutter. Ses. Ja, vi ses. Tak for aften. Jo, tak. Lige måde. Jeg tror ikke, han fik det med. Du er fuld af sperm. Kasper? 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 Ja. Kasper? Ej. Ja. Til sidst så bare sådan en skrig. Du er fuld af sperm. Tager vi den næste mange. Den næste mange. Nej, jeg skal smutte her lige om lidt. Jeg skal også snart ned og I bare. Så er den bare lige klar. Det er i morgen. Ja. Så kører vi i morgen. Ja. Sammen med Christian. Jeg kan i morgen. Jeg skal bare lige hjem. Ja. Ja, det er først der 3:30. Ja, det er det også mig. Jeg fik kvart over 3. Så skal jeg cykle hjem i et kvarters tid eller sådan noget. Det kan være, hvis jeg er heldig, jeg kan fri jeg kan være hjemme til klokken 3. Men jeg overvejer at tage med en af mine kammerater ned. Han havde også Kasper, han bor nede i byen her ved siden af. Kraft helvede. Hvad kraft? Så kører vi lige ind i den træer. Skal du ikke have tom dag? Nej. Okay. Fordi så skal Christian nemlig have den der i morgen. Og så skal han tømme den.
Vi skal antømme vognen. Og så skal vi have hver sit også, og så skal vi lave sådan en video her. Ja, så vi skal virkelig lade... Altså, skal vi ikke sige, at mig og Christian, vi står for det her op. Og så står du bare ned ved Mads og holder øje med ham. Nå ja, så skal jeg bare stå sådan, hver gang han siger noget. Nej, fortsæt! Nej, fortsæt! Nej, fortsæt! Fortsæt! Det er det, vi gør, og så siger vi ind til dem. Hverken Christian eller... Hvad hedder han? Mads. Og hvis de spørger om noget, så bare nej. Nej, 100 nej. Er du med på den? Ja. Fed idé. De får ikke lov til noget som helst andet sjovt.